I den her video her, der er jeg taget ud til den lokale sø, og jeg har fanget nogle hundestejler, som jeg så har fået til akvariet. Og så i den her video kan I så se med, hvordan de opfører sig i akvariet der. Hvis I gerne vil se en video, hvor det er, jeg tager ud og fanger dem også, så skriv det gerne ned i kommentaren. Så gør vi det i dag også. Men altså, det akvariet plan med det er, at vi skal have arbor og skatter og sådan noget i forhåbentligt. Men pt. Så er det hundestejler i hvert fald. Så ja, subscribe gerne, hvis du gerne vil se, hvis du for eksempel fanger arbor eller skaller til akvariet. Så. En masse fisk til disse akvarie. Så vil lige også et naturakvarie. Tænker, det er tømt for alle andre fisk. Lige med undtagelse af svumøller. Ja, jeg tænker, at de bliver ikke så store, dem her. Så der er selvfølgelig... Nu er det selvfølgelig bare søvand, de er jo. Jeg tænker... Så er der kommet nye beboere. I kan se dem her. De ville selvfølgelig gemme sig i starten. Indtil de har vendt sig til det. Og bum. Så er der noget lys på. Så kan det være, at jeg kan finde dem her. Forstår med det her hundestejler, tror jeg. Der er selvfølgelig noget sky lige nu. Jeg kan se dem. Jeg tænker, vi skal lave så et naturakvarie her i. Forhåbentlig kommer der også arbor i og skaller. Det kunne være fedt at have. Det betyder, ja, så er de her kommet på besøg. Jeg kan se, det er jo det her kaj. Der ser sådan ud jo. Så der er skjulet sted nok. Day 2. Så har jeg lige prøvet at fodre dem nu. Jeg har prøvet først med lidt flagfoder. Det var de ikke sådan interesseret. De tog det ind i munden, men spyttede det hurtigt ud igen. Så var jeg selvfølgelig lige en læse om det, sådan, hvad man med de spiste i naturen og sådan noget. Og der om spiste de små insekter og sådan noget, jo, daphnier og sådan noget. Så derfor så har jeg lige prøvet sådan nogle røde myggelarver her. Og det ville de gerne have, så. Så ja, de får røde myggelarver, dem her. Formentlig lidt forskellige frostfoder og sådan noget. I kan prøve at se. Så det vil vi helt sikkert gerne have. De har ikke, dog ikke lige fundet den der kube hernede endnu. Er det, så det bliver spændende at se, når de finder den. Men til videre så er faldet røde myggelarver, og jeg kunne forestille mig også Artemia og sådan lidt forskelligt. Lidt forskellige frostfoder og sådan noget, kunne jeg forestille mig, at de også gerne vil have. I kan både se, at de går helt amok over det her røde myggelarver her, så frostfoder er i hvert fald det, de begynder at få. Det er sjovt at se, hvordan de bare flokkes rundt om det her, de her blade nu her, hvor det er sådan, at der ligger noget, en masse frostfoder. Så der flokkes de bare rundt om nu for at finde det mindste
Jeg er slet ikke opdaget den kube, der ligger hernede endnu. Stadigvæk. Men det har svumerne til gengæld. Men ja, lige nu der svømmer de rundt heroppe og leder efter mad. Men jeg er ikke i tvivl om, at de nok skal finde den. Den her kube hernede. Så det er bare at vente på, at de gør det, og så se, hvordan de reagerer på det. Men det er dejligt at se, at de spiser i hvert fald. Så det er jo godt. Helt klart et godt tegn. Men jeg tænker, det er ret varmt for i dag, så jeg skal lige have skiftet lidt vand, for at få vandtemperaturen lidt ned. Det er helst i hvert fald, at have det gerne omkring max 20 grader. Så ja, jeg skal lige have skiftet lidt vand formentlig. Så er der også lige kommet en masse ud til dem igen nu. Og I kan prøve at se her, hvordan de bare går og går de her røde myglarver her. Det er jo helt sikkert en favorit her ved dem. Nogle røde myglarver her. Så det er godt.